super seer, så er vi her igen, og denne gang med den super seje rapper Dion. Jo, jo. Velkommen til. Mange tak, jeg. Og det er jo manden, som man kan roligt sige, der er ikke ret mange, der kan overhale. Han har 2 millioner plays om året på alle hans sange. Ja. Det er jo sindssygt, jo. Altså. Det er jo vanvittigt, jo. Som har rundt regnet, jo. Ja. Så han er også næsten den mest... vilde rapper i Aarhus, som har udgivet næsten mest. Var det ikke tæt på? Det er kun nogen i det allerstørste, der går over på ham. Jo, jeg tror, jeg er en af dem, der har udgivet mest officielt, ikke? Jo, jo. Og det kommer også bare ind, når man laver det i så mange år. Nu er ungdom jo også godt i gang, ikke? Jo. Men det er stadig det med at få tingene færdige og få det udgivet. Ja. Som jo også betyder noget. Så kan man sige, at største af din alt, vi har lavet, det er lavet på egen hånd. Mm. Så det er jo det der med, at man var ude tidligt og finde ud af noget med internettet. Og ja. Vi var nogle af de tidlige rapper, der også kom på YouTube dengang, og Facebook og sådan noget. Og YouTube, hvor lang tid det eksisterede nu efterhånden? Det er jo ikke engang 20 år, men det er 15, 16 år. Ja, vi kom på YouTube i 2007. Ja, det kan man sige. Tror jeg. Ja. Og der var jo ikke, det var ikke super mange, der var der, heller ikke med Facebook. Nej. Altså, jeg tror, jeg kom på YouTube måske i 8 eller sådan noget. Ja. 2008 eller deromkring. Det er deromkring. Så, så det er jo en helt ny verden der. Og det er jo sådan med medierne, de flytter sig jo hele tiden, ikke? Altså dengang, der fik man jo mange visninger på YouTube, når man lagde noget ud, ikke? Så begyndte det jo dale. Så skulle man uploade det på Facebook. Så fik man mange visninger der, og ikke så mange på YouTube. Og nu i dag, der flytter længere, så er det jo TikTok, ikke? Jo, altså det er jo igen forskellige online medier, man bruger til det, ikke? Og kan man sige, hvis man vil være god til at udgive musik, så handler det egentlig også om at have en forståelse for markedsføring. Ja. Fordi at der er jo meget, der er en ting, det hedder algoritmer på nettet, men det handler også om, at du kan lære, hvordan de algoritmer fungerer, rent faktisk. Ikke? Kan du fortælle hemmeligheden? Altså... jeg tror, der er mange, der vil vide den. det er jo ikke, fordi der er som sådan er nogle hemmeligheder, men en af tingene, det er jo sådan set bare, at man sætter sig ind i, hvad det er, man gør, ikke? I stedet for at sidde og krydse fingre og læne sig tilbage og håbe på det bedste, ikke? Ja. Hvor at hvis du gerne vil lære at bruge de her medier, så siger jeg, uanset hvilke medier det er, jeg så vil ind på, så bruger jeg jo nogle timer på at sidde og studere, hvordan algoritmerne fungerer på det her, ikke? Okay. Og ser nogle forskellige videoer med andre, der også fortæller, nu kan du gøre det her, nu kan du gøre det her, og så handler det om at prøve ting af. Okay. Ja, fordi du kan vel ikke sådan helt præcis vide, hvordan det, altså... Det er noget, du skal sidde og studere og finde ud af i lang tid, før du egentlig forstår det. Altså. Det er rigtigt, altså, men man bliver nødt til at studere det, ikke? Mm. Men selvfølgelig så hjælper det jo altid, hvis man kender nogen, der laver det. Ja. Du ved, at vi begge to kender en god håndfuld YouTubere, ikke? Jo, det gør vi. Altså, det gør vi. Og der får man selvfølgelig lidt råd for os, ikke? Jo. Og min ting, det har jo været at altid være åben over for at lære ting, ikke? Ja. At ligesom jeg selv kan undervise yngre folk i rap eller i udgivelse eller ting, så sidder der også yngre folk og kan undervise mig i at sige, jamen det er sådan her, vi egentlig arbejder, og sådan her tingene foregår, ikke? Ja. Hvor nu har jeg haft mange rap-elever, men jeg har også nogle gange spurgt dem til råd og sagt, nå, men nu skal jeg have det her ud til nogle steder, og hvem kender jeg YouTube, og hvad er det, man gør her, ikke? Og så kommer de med nogle helt andre bud, end jeg selv vil gøre. Ja. De største hit nogensinde, hvad er det? Skal vi over og ryste nogle peber noget, eller hvad skal vi? Det er største, jeg tror, jeg selv synger på, ikke? Ja. Ryste dine peber noget, det er jo en af de største julenummer, som nu kører for 10 år i streg, ikke? Jo, altså, jo. Og stadig går godt med. Ja. Jeg har lavet en anden sang, men det er jo det er en lidt sjov ting, for det er vores kvindelige rapper fra min gamle gruppe, som vi skrev et nummer til, ikke? Og det er egentlig det mest hørte, jeg har lavet, ikke? Hold da op, ja. Så det er rundet 7 millioner afspilninger. 7 millioner? Det er jo sindssygt, mand. Det er jo vanvittigt. Og vi har nomineret til en DJ Award også, faktisk. Det samme Hold nummer. Hold da op. Jamen, altså, nu blev du nomineret, ikke også? Men sker det sådan, at du en gang imellem bliver nomineret til nogle af de der ting, man nu ser i fjernsynet? Ikke det, du ser i fjernsyn. Nå, okay. men forskellige musikbranche ting, ikke? Ja. Altså, vi har vundet en enkelt gaffapris, som mange musikere godt kender til, hvad det er, ikke? Jo. Og været nomineret til 7 andre priser, tror jeg, igennem min karriere. Vildt.
Jamen altså, og så har du jo også optrådt for 20.000 mennesker på en gang. Det har jeg også optrådt for 5 en gang. Så nogle koncerter er bare sjovere end andre. Ja, det er rigtigt. Jeg gætter på det med 20, det var nok det sjoveste. Det var rigtig underholdende. Ja. Men det er ikke fordi, at man kan faktisk også godt have et lille publikum, og så bliver det meget intimt, og så kan det faktisk også blive rigtig sjovt. Ja. Og meget betydningsfuldt. Jeg kan da huske, da jeg var DJ i 11 år rundt på diskotekerne. Der var altså også nogle af de tidspunkter, hvor jeg synes, det var rigtig fedt. Det var faktisk, hvor der sad bare sådan en lille håndfuld mennesker, men man havde virkelig ping-pong med dem. Ja. Og du ved, sådan en intim, tæt forbindelse til dem på en eller anden måde, ikke? Jo, det er jo det med at værdsætte det, uanset hvor man er henne. Jeg kan også godt lide små spillesteder, for eksempel. Mm. Diskoteker er jeg ikke så glad for at optræde for. Nå, hvordan kan det være? Jamen, det er jo mere sådan, når du kommer til et spillested og skal lave en koncert, så kommer folk for at se dit musik. Ja. Når du kommer til diskotek, så skal man ind og spille et kvarter eller 20 minutter. Mm. Og så kommer du egentlig mere og ødelægger folks fest, du er i gang med. Ikke? Medmindre det er folk, der er kommet for at se dig, men størstedelen, der kommer ind på diskotek, de kommer ofte for fest og laver andre ting. Ikke? Vil det så sige, at du faktisk føler, at du kommer og ødelægger det hele? Man har følt det et par enkelte gange. Hvor de tænker, åh, der er ikke alle, med nogle bookinger, hvor man også har stået og tænkt, det var der ikke særlig mange, der synes var underholdende. Nej. Men igen, det er jo sådan nogle ting, alle folk oplever i deres karriere. Nogle ting er sjove, og andre ting er trælse. Ikke? Mm-hmm. Og når du så har haft nogle dårlige koncerter, så sætter du også mere pris på alle de andre ting. Ikke? Det er rigtigt, det er rigtigt. Med den her følelse af, da du stod på scenen foran 20.000 mennesker, var det sådan, at håren de rejste sig, eller hvad? Det var sådan en ordentlig rejse og blev brændt, fordi vi også havde pyroteknik. Okay. Og vi fik at vide, at nu skal I passe på, fordi der er 3 meter høje flammer. Og, ja. Men vi har tegnet af, hvor I må gå til. Okay. Men når vinden så blæser samtidig, så, så kan man godt ryger det der ild jo ind over dine arme. Og, og så får man brændt armhårene af. Og skægget måske også. Og det hele, ja. Okay, jamen altså, Dion, det har været en fornøjelse at have dig med her på min vlog, og nu blev vi i hvert fald lige tryllet ind i rapverdenen her sammen med dig, så hvis du skal sådan lige her på falderæbe sige til folk, hvordan er det, hvor finder de dig hen, hvad skal de søge på, hvad gør det, når de skal høre dit vilde rapmusik, og ja, hør noget af alt det her, som folk de åbenbart afspiller hele tiden. Ja, jamen, det der er ved det, det er jo, det er fordelt mange steder, så enten så søger man jo på mit navn, som er sådan D-O-N, Dion, eller også kan man søge på nogle af de andre gode projekter, jeg har noget Sukkerfabrikken, som jeg har lavet. Sukkerfabrikken, det er sødt, det kan jeg godt love ved. Det er den mere pæne side af mig, og så har vi mit gamle band Odense Assholes, og som er mere grimmere. Ja, det er lidt rødhuller, kan man måske sige. så jeg har lavet alle bolde. Ja, det er det. Okay. Jamen, så ved jeg det, kan jeg se her. Så Dion, skal vi lige vinke til her sidst? Kan jeg hygge jer? Hej.